Hvad så, Aske? Hvad så, Magnus? Vi skal tale om, hvorfor I skal stemme nej til AM2-aftalen. Og vi har ligesom fundet nogle pointer, og sådan i forhold til, hvis man kigger på pengepolitik. Vi har jo egentlig ikke noget sådan kontrol, så selvom vi har en nationalbank, så kan vi egentlig ikke styre det, fordi at vi skal jo følge eurokursen, så vi kan jo ikke reevaluere eller devaluere. Vi kan jo selvfølgelig godt gøre det lidt, men det er ikke meget. Det er ikke nok til ligesom at gøre en forskel. Så vi har sådan mere fleksibilitet, og hvor man selv kan sænke renterne og hæve renterne i forhold til, hvad der passer landet bedst. Og det kommer også ligesom til at give Danmark en større kontrol over kronen, og gøre os mere handelsstærke, og gøre så vi både kan devaluere og revaluere kronen, som er nogle meget vigtige politikker og pengepolitikker, man kan rykke på. Det er meget vigtigt at kunne det selv, uden at der er ligesom nogle større kanoner, der skal styre det. Ja, det er ikke godt. Så vi vil egentlig bare sige stemme nej til euroen og stemme for kronen. Ja, stem for den danske frihed. Ja. Stem for Danmark!